Jamen, jeg har jo spillet de ballader med mange musikere, og det har været en fornøjelse altid at spille dem, altså med Bazar, Bevar mig vel, og Balkan-trioen, og med mine bulgarer. Men der er et eller andet med de her 2 banditter, som jeg spiller sammen med her. Dem har jeg spillet sammen med i mange år, i en lang årrække i Norge, hvor vi havde et band, som hed Fliflets Frie Flyt. Det lyder som spiritusprøve, men kapelmesteren, harmonikaspilleren Gabriel Fliflets Frie Flyt, det skulle være sådan noget, der kunne det hele, ikke? Og der spillede vi blandt andet ballader, og der synes jeg fik der kunne jeg mærke, at de elsker musikken på nøjagtig samme måde, som jeg elsker den. Det vil sige, at de sådan set ikke tilføjer noget nyt i forhold til, hvad jeg ser, som Bazar simpelthen ifølge sagens natur ikke kunne lade være med. Det var det fede ved det, ikke? Men de tilføjer den ikke noget nyt, men de kompletterer helt utroligt det, der allerede ligger i den musik. Så det er meget op til mig at få flyttet gulerødderne på den rigtige måde, og med den rigtige vejrtrækning for at få det i stand. Og der har jeg følt mig i fantastisk godt selskab. Og der er det interessant, fordi jeg har jo spillet med bulgarerne, men altså, med al respekt, de er godt nok meget bulgarske. Og det vil sige, for dem er det ikke så meget spørgsmål, om jeg spiller sjælfuldt, eller om Peter kommer til udtryk. Der er det simpelthen noget med, det var noget af det, jeg faldt for. Der er det noget med det rigtigt forkert. Og der er det en meget, meget, meget fin vægt, du bliver vejet på. Altså siger det frrr, eller siger det frrr. Det er hele forskellen. Ikke? Altså. Og der er det vidunderligt, altså med sådan nogle senmoderne rødder, som Gabriel og Olav, at de har ligesom jeg. De elsker den musik af et stort hjerte, og de elsker den sådan, som det nu kommer ud imellem os. Så det er, vil jeg sige, det har været en kæmpe oplevelse at spille med den. Fordi de har også en tempofornemmelse, som er unik, vil jeg sige. Altså, de kan spille virkelig, virkelig langsomt, samtidig med, at jeg spiller hurtigt. Og der har jeg meget skæg udtryk. En episode, jeg var i Bulgarien, jeg havde lige et alderspil en af de der ballader, at Bulgarien havde i Kujev. Og så var jeg i Kujevs landsby, der i området, og så var der en klarinetspiller, så spillede jeg den for ham. Så sagde han, ja, det er både alt for hurtigt og alt for langsomt. Teknikken skal sige frrr, men tempoet skal være utrolig langsomt. Altså, ja. Så I har prøvet at være på den ene side meget tro over for det bulgarske og rumænske og det oprindelige, og så har I samtidig brugt jeres egen erfaring og musikalitet, og heller ikke været fastlåst på samme tid. Eller, men vi elsker musikken, synger os sammen, sådan som vi elsker musikken. Og på den måde kan man sige, at vi har taget den ægte til os. Men man kan sige, at mit klarinetspil er jo 42 års hårdt arbejde med at prøve at lære det rigtigt. Og jeg kan godt spille det rigtigt, men det er alligevel spillet af et blødere gemyt. Det betyder ikke, at det er blødere musik, men altså jeg er en anden slags end Nikolaj Janko. Ja. For good and for bad. Ikke? Og det betyder, at det får simpelthen et andet udtryk. Ja. Det kan ikke være anderledes, og det skal heller ikke være anderledes. Ja.